Você tá ali engang. Der er 10 sæder tilbage oppe i bussen, så det skal nok gå. Vi kan godt have jer alle sammen med, tror jeg. Fantastisk. Godmorgen, mine damer og herrer, og velkommen ombord i denne vejbus 258 på vej til teaterforestillingen Gidsel. Og ifølge familien, så var der virkelig brug for denne her pistol rigtig mange gange på en farlig rejse til Pakistan. Det mærkelige kender ikke, hvordan alting kan forandres på et kort øjeblik. På et sekund kan alting gå fra hvidt til sort. Min far, han var en meget hårdt arbejdende mand, og jeg tror selv, at han mente, at han bragte et meget stort offer ved at rejse til Danmark. Ikke fordi det er Danmark, men fordi han skulle rejse fra sit eget land. Bjarne kører lige ind til siden for at se, om det der dykkeri skulle have noget også at gøre. Jeg har åbenbart lidt fikring med diverse ting i dag. Du holder på din kæft, og så finder du dig med dig.